der havde hånden op under de andre spørgsmål, men ikke på det første. I er faktisk interesseret i politik. Fordi der går ikke en eneste dag, hvor en af jer ikke render ind i noget, der er politisk bestemt. Vores samfund i Danmark er styret af politiske beslutninger, lige fra hvor ofte bussen går, når I skal have på skole, til hvor meget man kan få i SU, hvor meget man betaler af skat i sit fritidsjob, hvad er mulighederne for at dyrke sin interesse, fritidsinteresse, eller sin interesse, når man skal have et arbejde. Og derfor så betyder politik så utrolig meget. Og det er rigtigt, som blev sagt i indledningen af jeres rektor, at der er meget fokus på Folketinget. Der er meget fokus på Christiansborg, på ministrene. Men rent faktisk, så er det meste af det, der besluttes i Danmark politisk, det besluttes af dem, der sidder heroppe, og dem, der bliver valgt ind. Fordi halvdelen af den offentlige sektors økonomi ligger faktisk ude i kommunerne, og med til at blive besluttet i hverdagen af dem, som bliver valgt ind her den 21. november. Og derfor så er politik et spørgsmål om, vil I med til at beslutte, om jeg, hvordan jeres egen fremtid skal være, eller vil I overlade det til andre? Da jeg selv gik på handelsskolen i Lemvig på HHX, der var jeg i den situation, at jeg faktisk skulle sidde på jeres stole. Og da jeg så begyndte at kigge på, hvem der var, der stillede op, så blev jeg simpelthen så dybt frustreret over, at de alle sammen var ældre end mine egne forældre. Så jeg havde meldt mig ind i Venstres Ungdom og stillede det, synes jeg selv, gode spørgsmål til bestyrelsesmødet. Skulle vi ikke stille en ung kandidat op? Det synes alle i bestyrelsen var en god idé, bare det ikke var dem. Og så kiggede de fire andre over på mig og sagde, Christian, er stadigvæk en god idé. Så jeg stillede op til mit første valg, da jeg var 18 år. Jeg blev ikke valgt. Jeg blev ikke valgt. Men det, der var sjovt for mig, det var, at de idéer og tanker, som vi havde født, de blev faktisk taget ned ind af dem, der blev valgt i byrådet. Ikke bare venstrefolk, men dem alle sammen. Og der var faktisk en rigtig god SF-ungdom, der kom i gang dengang med Mette Torgborg i spidsen. Og vi fik skabt et ungdomspolitisk miljø, hvor der blev lyttet til de unge. I er langt heldigere, fordi I kan bare se heroppe, hvor mange unge, der rent faktisk stiller op. Der stiller unge op for alle partier, jeg kunne se efter på hjemmesiderne i Horsens. Og derfor har I en mulighed for at finde nogen, der ligner jer. Der ved, hvad I tænker og tror på, hvad det er, I ønsker. I hvert fald som udgangspunkt. Men sandheden er jo, at der er faktisk ikke nogen som helst overhovedet, der helt kan vide, hvad I tænker. Og selvom dem, der sidder deroppe, måske ligner jer, så er der ikke nogen, der drømmer om det samme, som I gør. Så hvis I skal have indflydelse, både på valget den 21. november, og også når der skal være valg senere hen, så skal I selv gøre en forskel. Så skal I selv være med til at sige, hvad vil I gerne have. Og politik bestemmer rigtig, rigtig meget. I løbet af de senere år, der har kommunerne fået mere frihed på en række områder, og også mere ansvar. Kommunerne er med til at træffe rigtig vigtige beslutninger om, hvordan en kommunes erhvervsliv klarer sig. Hvad er jobmulighederne? Er der mulighed for, at man kan komme ud og få en praktikplads? Er der mulighed for, at man kan få en elevplads? Kan man få en god ansættelse? Hvad gør man i forhold til at få flyttet folk fra ledighed over beskæftigelse? Og hvad gør man for at sørge for, at man har et attraktivt sted at være, hvis man skal starte sin egen familie? Hvor er det fedt at bo fremadrettet? Det er primært kommunerne, der står for det. Og Horsens Kommune har rykket sig. Altså nu kommer jeg udefra, så jeg kan godt huske både det ry, Horsens havde for 20 år siden, og så den status, Horsens har i dag. Og det er bare flyttet rigtig meget. Det skyldes de mennesker, der er blevet valgt ind. Og I kan være med til at vælge, hvad er det for en udvikling, der skal være i jeres kommune. Hvad er det for en fremtid, I vil have. Både på kort sigt, men også på lang sigt. Hvad er det for et billede, der skal være i Horsens? De visioner, I har, og de virksomheder, der er. Ligesom i USA. Og så skal vi have skabt